BSL er en 100% dansk ejet logistikvirksomhed, som har 3 distributionscentre rundt omkring i Danmark. Vi sørger for både national og international transport og håndterer lagervirksomhed for utallige kunder. Vi er et af vores distributionscentre, faktisk det største af slagsen. Der er ca. 90.000 kvadratmeter hernede. Det er både overdækket og udendørs. Den hal, vi står i lige nu, der dækker vi ind med omkring 8 forskellige kunder, over 1000 forskellige produkter. Alt fra motorcykler til hegn og trævarer, hårde hvidevarer, legetøj, tøj, alle mulige forskellige slags produkter. Faktisk mere eller mindre hele detailbranchen klarer vi distribution for. Tidligere der brugte vi et ERP-system. Det vil sige, at alt kørte på papir, der var ikke nogen kontrol, og dataen var meget mangelfuld. Vi kunne trække ud derfra. Som tiden gik, fandt vi ud af, at en stor del af de ting, som vores kunder efterspørger, det er sikkerhed i plukket, leveringssikkerhed og samtidig en stor fleksibilitet i forhold til at vide, hvad der er på lager, hvornår det er på lager og hvornår det kommer hjem igen. Det kunne vores tidligere system ikke hjælpe os med, så derfor gik vi ud og kiggede efter noget nyt. Vi kiggede på mange forskellige leverandører, både nationale og internationale leverandører af VMS-systemer, og endte op med at vælge Red Prairie, fordi at de kunne give os de muligheder, som vi havde brug for både nu og i fremtiden. Det her det er jo så en af vores ankomsthaller. I alt der har vi 48 porte, hvor vi kan modtage gods igennem. Lige snart gods er modtaget, forsvinder det ind i en af vores 24 andre haller, hver på 2.000 kvadratmeter. Fordelen ved vores nye VMS-system det er helt klart, at vi får meget bedre overblik. Vi kan altid med de skærmbilleder, vi har på vores kontorer, se, hvad der sker ude på lager. Vi kan se, hvornår godset kommer ind. Vi kan følge processen hele vejen rundt på lageret. Fordi vi bruger scannere og fordi vi kører alt ind på vores stregkoder, så kan vi se altid, hvad der sker, hvornår det sker og hvornår det skal gå afsted igen. Det giver en større præcision for kunderne, en større sikkerhed for kunderne og i sidste ende faktisk mindre arbejde for os. Udover vores forbedrede service til vores kunder, så har vi selv oplevet, at vi har fået højere produktivitet i vores pluk. Det er blevet lettere, det er blevet hurtigere og mere effektivt, og vi har kunnet skære betragteligt ned på vores administrationsomkostninger. Den helt store forskel for os har været på e-shop-handlen. Vi har endelig fået et system, som kan hjælpe os med at håndtere alle de mange små ordrer, der er. Så vi håndterer flere forskellige logistikopgaver for en masse forskellige e-shop-handlere. For at det kunne lade sig gøre, så kræver det en masse dataoverførsel, automatisk dataoverførsel. Det kunne vi ikke i det gamle system, det kan vi nu med Red Prairie's VMS. Fordelen ved et real-time-system er, at når varerne ankommer hos os, så scanner vi og indlærer vi godset. Samtidig med, så bliver der på webshoppen opdateret lagerstatus, sådan at kunden ikke bestiller forgæves. Når kunden så går ind og bestiller en vare ind på nettet, kommer ordren automatisk til os, bliver ekspederet, sendt afsted, og samtidig med går der en information tilbage til webshoppen om, at nu er disse varer ekspederet. Alt dataoverførsel, det kører fuldstændig automatisk. Fra webshoppen til os, og så videre fra os og ud til Post Danmark eller de andre distributører, vi bruger. På den måde sikrer vi, at vores kunder koncentrerer sig om det, de er gode til. Køb og sælge varer, og så lade BSL klare logistikken. Udover at have opnået en effektivitetsforbedring lige nu og her, så har vi selvfølgelig også set fremad, og vi er sikre på, at vi i BSL har valgt den rigtige samarbejdspartner i Red Prairie og deres VMS-system, både for nu og i fremtiden.